Hej, det er Julia og Fie her. I dag skal vi snakke om lineære regressioner. En lineær regression er en lige linje. Det kan vi se ved, at vores koordinater, som vi har her, de ligger på en lige linje, når vi har udfyldt vores formel, som hedder y er lig med ax plus b. Ja. Vi skal starte med at finde a. Det gør vi ved, at vi tager y2 minus y1 og dividerer det med x2 minus x1. Hernede, det her er vores x1, og det er vores y1, og det er vores x2, og det er vores y2. Det giver så 2. Nu skal vi finde b. B findes ved, at man tager et ekstra koordinatsæt. Vi har valgt at bruge dette punkt, som hedder b, og plopper ind i formlen. Således at den hedder y minus ax. Det får vi b, og så tager vi y ind, som er 13, minus 2, som er a, ganget med 4. Vi har så sat parentes herom, fordi det skal ganges først. Det giver så 5. Så herved har vi så fundet ud af, at b er 5. I alt har vi så fundet vores lineære regression, som hedder y er lig med 2x plus 5. Det var helt vildt fedt at lære dig at kende i dag med matematikkens verden. Vi mener, at matematik kan bruges til at skabe fred. Jeg synes, det er fedt. Vi ses næste gang.